Vores tur. Vi tænker, at vi skal en tur til Sverige, ned på det, der hedder Åsleden til Åsleden. Det er en vandretur i Sverige, og vi skal sørge for at have masser af god mad med. Turen foregår, hvor der sidder et skønt område oppe i Sverige med masser af grøn natur. Vi kommer op på det, der hedder en leden, reelt sådan en bjergskråning. Vi kommer til at gå 60 km på et par dage. Som det lyder nu, lyder det ikke meget, men erfaring siger, at 60 km godt kan være en god mundfuld for nye mennesker. Som sagt er det naturskønt. Hvis folk googler, så er der omkring Ljungbyheden, som ligger lige ved siden af. Grunden til, at vi har valgt den her tur, det er, at Lasse har en masse erfaringer med det her gennem sit spejderliv. Turen den vil være præget af, at vi går fra lejr til lejr, altså shelter til shelter. Og undervejs ved hver lejr vil der være følgende aktiviteter. Så skal jeg herned. Vi har 3 aktiviteter, som vi tænker kunne være spændende at kigge på. En det er træklatring. Og Lasse han har et træklatringsinstruktørbevis, og det vil vi prøve at drage lidt nyt af. Gennem det her aktivitet vil vi gerne have, at deltageren opnår en viden om sikkerhed ved træklatring, og måske også selv føler sig sikker ved træklatring. Så har vi en anden aktivitet, som går ud på en natvandring. Og det vi synes var spændende her var, at man kunne lære at orientere sig om natten, orientere sig i usigtbarhed, og på den måde lære at arbejde sammen om den her opgave. Og en anden ting er, at man også ser skoven i kontrast til det, man ser om dagen. Til sidst kunne der være noget med bålaktivitet, som vil finde sted hver dag. Og det er det her med at kunne finde og samle og opbygge og fremstille et bål. Det synes vi er meget vigtigt. Så alt i alt, så har vi nogle overordnede målsætninger om, at vi præsenterer en blandet vifte af aktiviteter med for eksempel sådan noget med madlavning, overnatning og generelt praktisk væren ved friluftsliv. Ja. Og den står der så sådan der. Yep. Vi skal selvfølgelig også noget at spise undervejs. Undervejs vil vi prøve at lave mad primært over bål, men også sørge for at have trænger med, så vi kan lave morgenmad og nogle gange nogle gryderetter undervejs, når vi ikke har mulighed for at tænde bål i vejsiden eller stigen. Vi tænker, at nogen kan have nogle opgaver i at sørge for at tilrette nogle madlavninger i løbet af turen, som vi kan lave over trænger. Vi tænker, at nogen kan lave nogle energibarer hjemmefra, man kan spise, og så tænker vi på, at vi skal lave havregrød i vores egen kop med kogende vand og noget tørret frugt hver morgen. Sikre os, at vi har nok energi til hele dagen. Aftensmad over bål den anden dag regner vi med bliver en stor overraskelse, fordi vi prøver at gøre nogle små trick. Det vil vi gerne vente lidt med. Transportmæssigt så tænker vi, at vi skal gøre det på budget, og vi skal gøre det, som man havde en spejder, en klasse med ude. Så hvis jeg tænker, at vi mødes til Helsingør, tager vi færgen over til Helsingborg, og derfra en bus og tog op i Sverige. Så skal vi vandre med på. Så principielt så mødes vi her, tager bus og tog herfra videre til noget, der hedder Åstrup. I kan se, at vandreruten går hele vejen derover. Det er ikke fordi, det er en lang rute. Men lad os gå lidt tættere på. Åstrup, den by. Her skal vi starte med at gå op ad bakke. Det er et stejlt stykke for at komme op på selve leden. Hele leden løber så hernede igennem. Så en lede er en, kan man sige, en bakketop. Himmelbjerget går hjem. Det første tur, vi går herop til, den kan normalt nås på en aften. Men vi tænker, at allerede her kan vi holde en frokostpause. Og så kan vi overveje, om vi skal gå videre til næste shelterplads, eller om vi skal blive her overnat, og så tage natvandring den samme dag. Hele tiden arbejde med et dynamisk program, så vi ikke er bundet af, om vi skal være overnat, eller hvor trætte folk er. En af dagene her kan vi så fortsætte. Området hernede igennem, det er igen masser af skov, masser af grønt ting, uberørt skov. I Danmark har vi meget skov, hvor man kan sige, træerne står i lige rækker. Det gør det ikke i Sverige. Man skal kæmpe sig lidt igennem det. Det lysegrønne område, I har hernede, det er et fredskovsområde. Det er simpelthen fredet skov, og man prøver at efterlade det så naturligt som muligt. Det er en naturpark, kalder det. Her vil vi komme op på nogle rigtig store bakketoppe, og til sidst på det stykke, jeg prøver at pege på her, kommer vi ned og gå i en dal, hvor der virkelig bare er tilgroet og lidt urjungelagtigt. Nede ved Rostergang, der er et naturcenter, hvor man kan komme ind og opleve lidt og se nogle forskellige ting og sager. Derfra vil vi tage bussen tilbage til Ljungbyheden, og så med toget videre tilbage til Helsingør. Turen her,
kommer vi til at have en meget mere udspecificeret materialeliste selvfølgelig. Men primært så skal I have udstyr med til 3-4 dages vandring og overnatning udendørs. Så det betyder regntøj og vandrestøvler og liggeunderlag og sovepose. Vi kommer til at have udstyr med til bålsøgning med økser og sav. Sørg for at tænke på, at vi ikke skal have en flækkeøkse med. Overnatning. Vi kommer ikke til at kunne sove shelterne alle sammen samtidig. Så vi skal på en eller anden måde kunne lave en primitiv shelter eller en primitiv bivac af vores sendinger nogle af dagene. Vi har valgt vores bivacer i stedet for telt, fordi det giver en lidt mere kontakt back to nature, nordisk friluftsliv. Træng af køkkenredskaber og selvfølgelig klatreudstyr. Så der kommer selvfølgelig nogle ting, vi skal prøve at bære i fællesdag, fordi jeg gider ikke have alt materialet, og det gør August heller ikke alt sit materiale i vores taske. Nej. Er jeg allerede nu tænkt, hey, vi vil godt lige høre lidt mere om den tur, så gå ind på skåneleden.sc, øverst oppe i fanen, der hedder Leden, og så er det Skåneleden 3, det der hedder Ås til Åstrup. Vi glæder os til at tage på tur med jer. Ja, vi gør så.